Ja, så sidder vi her igen, Jakob. En semifinale mellem Vejle og FC København. Sidste år der var det jo altså enormt tæt. Det kan det også sagtens blive den her gang. 3-3. Og så var det altså Vejle, der tog den på reglen om udebanemål. Er FCK vel sagtens favoritter her, eller hvordan ser du på det? Ja, det vil jeg synes efter imponerende grundspil, de har, hvor de ikke har tabt særlig mange kampe individuelt, nogle af drengene. Men nu ser vi altså også Vejle virkelig steppe op mod Randers, og Arrow går helt bananas i hans kamp mod Hassan. Ja, det var der ikke nogen, der havde sagt. Nej, det var der nemlig ikke. Så det er jo sat med al respekt for Arrow, men ja, 5-0 er bare voldsomt. Det er virkelig voldsomt. Og der skal man som modstander virkelig være skarp og vide, at der kommer et pres. Der kommer skud! Øj, stolpe! Øj. Der er mange forsøg på træværket. Ja, det har der nemlig. Staffe. Kulits. Kommer skud! Øj! Øj, den havde jeg set inden, den der. Ja, det havde jeg også. Og fortsæt, ikke? Og ikke give meget plads. Kanakke skaber det selv her nu. Det er rigtig godt! 1-0! Ikke offside, går Ronaldo. Ja. Og dermed er de her FCK foran med 1-0. Vis på, at han er en af all-time great. Det her Lord George. Der var det! Det er så intelligent lavet, det her Lord George. Der er ikke afslut med venstre ben, der ligger den lige død. Præcis. Og kan lige nå at se, hvor målmanden står henne. Og så kommer det her powershot bare op i hjørnet. Det går op. Oj! Så var han igen sådan der! Ja, det er jo også bare uhyggeligt. Vælt, klasse. Og samme rytmer af Ronaldo. Moves. 3-1 nu. 3 udbanemål. Vi er ude at se her, om der kommer en mulighed for en afslutning. Og powershot, han er så god til, Lord George. Ej, der har han den faktisk med! Og ja, jeg så lige en let hovedrysten på hovedet fra Arke. Det er sådan en kroketta her. Jeg tror lige, den bliver blokeret lidt. Og så får den alligevel med. Så skal han fremad. Kommer han her. Bliver afvist. Slutter. Og her slutter det så, ja, første kamp forbi sejr til Arke 3-2 over Lord George. Ja, men sandt, når man ikke også er klar til sin første semifinale, og han møder så et monster, må vi bare sige, i skikkelse af Marcuse. Vi har allerede listet de fine statistikker op, men nu skal der fokus på for Arrow. Spørgsmålet er, om han kan gøre det her. Spiller kommer ind, så en dårlig berøring der af Ronaldo. Han samler meget godt. Så! Arrow! 1-0! Ud af ingenting! Er det en deflection, der kommer over til Neymar, og så flugter han på den første gang? Og så er ingen betænkningstid overhovedet for Arrow, som jeg også synes var startet godt. Det bliver bare klasket ind der. Men jeg kan jo love dig for, at der er blevet... Ej, der er straffe! Den var der! Og det er den her kroketta, der lige smider Ramos. Der stopper angriberen som bus. Lad os se her. De tager et stort skridt mod Grand Final her, hvis Marcuse får mig over score. Og det gør han! Og det løfter os. Lige passet. Marcuso. Ja, jeg glæder over i Marcuso-lejren her. Kæreste, søster og mor også på plads. Så vi rar. Ikke offside. Det er Simeon! Åh, der er ikke offside. 2-1 til Vejle. Og så skal jeg love for, at vi har en kamp igen. Hold den. Godt defensivt arbejde her, Marcuso. Så er der og plads. Den bliver der. 10 minutter igen. Keeperen lidt ud. Det køligt lavet af Marcuso. Hvor er det vildt. Fryser køligt, mand. Jeg tror kun, vi har set et lop i løbet af sæsonen. Kommer det andet her i semifinalen og afgør det. Kunne måske være her. Jeg kan ikke. Øj, det er godt lavet. I tillægstiden! 3-2 til Vejle! 5-5 samlet! Den der mand! Han er lavet... Dreng er lavet noget helt specielt! Han tager tredje kamp. Ja. Ja. Han spiller for. Ja, han ikke søger muligheden. Tidligere venter til chancen kommer. Og så skal vi altså... Ja, vent, Simon. Ja, ja. Tredje kamp. Der kommer muligheden! Der var med! Jeg er løbet tør for ord nu. Ja,
Nej, nej! Jamen, det er synd. Bare stå den bold ud nu. 2 FIFA-minutter efter Arrows mål, så kommer den her altså fra Mancuso. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, men det er... Op mod keeperen. Sygt. Koldt. Åh! Okay. Og så stopper det rent faktisk her. Et drama af en anden verden, når de jubler i Mancuso-lejren. Jeg kan godt forstå, hvis de har svært ved at få nerverne ned igen. Det har vi andre. Godt nok også, at vi troede i, jamen, i 20 sekunder, at vi skulle ud i en tredje kamp. Men det blev altså ikke tilfældet. Mancuso holdt hovedet koldt igen, igen, igen. 3-3 i den her kamp. Det betyder, at vi har FCK i Grand Final, hvor modstanderen det bliver Brøndby. Det er fremragende modsvar.